skal lige indskyde moral, han har fået nye daylight-lygter på. Hold væk, hold væk. Ja tak, ja tak. Jeg var så nødt til at gå baglæns. Jeg var fuld. Prøv at se ladet. Prøv at se ladet på Mortens. Hold da kæft, mand. Du er sindssyg, mand. Ja, du skal jeg så. Du skal lige slukke lyset. Ja, tak for det. Vi kigger lige der. Prøv lige at se, det ryger bare nu hernede fra. Prøv at se, det ligger bare og røg. Prøv lige at se. Prøv lige at se Morten. Hold da kæft. Ej, det er... Han så igen. Nå, jeg spørger, hvor går min bil? Morten, prøv lige at se her. Det kan sagtens tage sig, ikke? Nej, det koster en omlagt. Ej, hold kæft, det ser